Langt de fleste mord handler om kærlighed. Og det handler næsten altid om jalousi og lidenskab. Ser du nogen? Jeg opgav alt! Vi lavede nemlig en aftale. Vi to, vi gjorde, hvad der skulle til, og vi gjorde det sammen. En af de ting var muligheden for at skride. Jeg tror, du har brug for noget hjælp. Jeg gider ikke det her med. Er du blevet fuldstændig vanvittig? Det er ligesom med et dyr, når der ikke er andre muligheder. Når det er trængt helt op i en krog, så bider det fra sig.